Halløjse, lige hurtigt inden videoen starter, så vil vi gerne sige, at vi søndag den 1. marts, der livestreamer vi simpelthen ind på vores Minecraft-server, hvor at, ja, vi kan spille og hygge sammen med jer, og det bliver så fedt. Så husk det, det er klokken 19 den 1. marts. Så ja, vi håber, I vil se med, og vi ses. Hej hej! What's up, Emil? Wow. Emil, vi skal lige lave en brofest. Emil, back. Back off, bro. Back off. Back off, bro. Jeg er din magnet nu. Ej, det kan jeg simpelthen ikke have, Emil. Okay, er du min magnet? Ja. Åh, goddag, Emil. Hey, Emil, jeg vil lige høre dig om noget, før vi går i gang. Hvordan har du det med, at jeg har fundet din hemmelige base? Hvad var det svaret på? Det. Okay. Men Emil, jeg vil gerne lige... Ved du hvad, Emil? Du kan bare vente der, fordi jeg finder din hemmelige base i en af de næste videoer. Okay, held og lykke, siger jeg da bare. Nej. Held og lykke, men ja, okay. Emil, du skal tage os ind i et Bed Wars-spil. Ja, der rører jeg jo så ikke med, Emil. Nå, sådan der. Yes. Super. Vi tager et godt kig på vores modstandere, Emil, og så læser vi lige, hvad deres taktikker er. Hvad er din taktik? Ja. Kan okay, du... siden du er så god til at læse taktikker, hvad er min taktik sammen? Emil, du plejer ikke at have nogen taktik. Præcis. Okay. Ja, lige præcis. Du er utilregnelig, og det er det, der gør dig farlig. Hvad er det? Emil, vi vil utrolig gerne sige tusind tak til jer, 3FM. Emil, hvad har du gang i? Okay. Ja. Jeg tror, du skræmmer vores modstandere, men det er måske også godt. men Emil, vi vil gerne sige tak til vores 3F-familie, fordi at vores videoer på det seneste har bare brrrr med likes og visninger, og I har bare set bare... Ej, Emil, det har de så ikke, vel? Nej, det har de ikke. Det betyder simpelthen så meget for os, at I bare har set vores videoer og liket og været den sødeste bare 3F-familie power. Okay, Emil. Ej, Emil. Prosit. Okay, Emil, vi skal lige have lagt en strategi, fordi det her, det er den rigtig dumme bane, og den kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide sådan så meget. Nej, men det er der, hvor basen, vores modstanders base, er bag os. Og det er godt, det der, Emil. Aha. Det er super. Jeg mener faktisk også, jeg så tager uld rundt om, ikke også? Og, kan... Og så er spændt vand. Ja, men også tage, Emil, lad os ikke spande vand endnu, tag de der endstones. Endstones, fordi så er der også noget, man skal hugge med en hakke. Okay? Haha. Yes. Hvad koster de der endstones, makker? 24 iron, tror jeg. Oha, da du kan lige få lidt her. Der. Men så hugger, kan du lige hugge det røde uld, Mikke? Ja, men vi har en god på vej over til os, tror jeg. Så må vi bare håbe på, at han ikke kommer herover, før vi har... Altså, Emil, nej, jeg hugger ikke det røde uld, du sætter det der endstone udenom, jo. Nej, det er jo billigere at sætte det herinde. Ej, ja, det er rigtigt. Hey. Hey, bro. Det er Bob derovre, Emil. Bob, han vil gerne over til os. Men det får han ikke lov til. Ja, det får han ikke lov til. Vi har jo ikke sat kaffe over. Hvad siger du? Vi har da ikke sat kaffe over endnu. Jeg forstår det ikke, Emil. Altså, vi har ikke sat kaffe over til ham endnu. Nå. Ja. Jeg er lidt morgentræt lige nu. Så. Hallo, Mikkel? Ja. Ikke noget. Okay. Emil, jeg hopper mig ind til... Okay, nu, vidt hold, de er allerede elimineret. Og godt dag. Har du iron? Jeg har 8 styks, men jeg... Okay. Jeg gør lige sådan der. Nu kan du få 4 styks der. Så hopper jeg lige hurtigt over til vores diamant, fordi det er... Dårligt dut med vigtigt, at vi får noget diamant, så vi kan opgradere vores base. Gør så, Emil. Lige præcis, jo.
I øvrigt, I må meget gerne hoppe ind på begge mig og Emils kanaler, fordi der uploader vi jo videoer også, ikke også Emil? Og subscribe til dem. Vi er meget tæt på 5.000 subs på hver kanal. Lige præcis. Sådan der. Emil, vi har et problem. Og det problem er hvad? At vi har to grå fyre på vej over, Emil. Emil! De er her. Sådan der. Men ja, det vil bare... Se en gang, Mikkel. Hvad siger du? Bare lige se en gang. Jamen, det er nice. Åh nej, Emil, de bygger sig op. Jamen, jeg siger da bare hen og lykke til dem, Mikkel. Sådan. Og så hop. Skynd dig. Waxabakaba. Okay. Er du klar, Emil? Jeg er klar. Emil, jeg dør. Jeg har et halvt liv. Ah, Mikkel. Ej! Emil, jeg døde. Sådan, Emil. Oh my god. Okay, Emil. Åh, hvad gør vi? Skal jeg altså sætte vand, Mikkel, så de ikke kan springe mere? Ja, kan du gøre det, Emil? Ja, hvis jeg kan få noget guld. Der ligger guld i kisten. Okay, lækkert. Jeg er på vej over til dem, Emil. Sådan, mester. Jeg har tre diamanter mere. Jeg har tre diamanter, Emil. Jeg opgraderer lige vores svær. Emil, de er på vej over. Er de det? Ja. Ej, hvor spændende. Kan du lige tage de her, diamanter og lægge i kisten, Emil? Har du dem? Ja. Sådan her. Emil, de er der. Jeg er død. Emil, de hugger. Åh nej. Hvordan du den i dag, kunne de lige gøre det der? Ja, ham her. Til, Mikkel. Vi kører nu. Sådan der. Okay, det havde han ikke. Mikkel, lige et lille hurtigt spørgsmål. Hvordan kunne de sætte de der grå dimser der på vores ø? Nå, de kan jo godt bygge her. Åh gud, Emil. Okay. Sæt vandet over igen, okay? Ja. Sådan der. Jeg opgraderer lige vores nu skal jeg lige se. Vores ovn en gang, og vores svær en gang. Sådan der. Skal jeg nok holde øje, Emil? Jeg har et opgraderet stensvær til dig, hvis du vil have det. Okay. Oh god. Hej gutter. Jeg har slet ikke set de stod derop. Emil, kan du lige flytte dig, jeg er på vej op. Sådan der, jeg fik ham. Jeg fik ham der. Åh, sådan Emil. Ej, de blev elimineret. Hvad? Gjorde de, fordi deres sang blev... Stærk. Okay, Emil, pinker på vej over. Pinker. Ja, det ser sødt ud. De kan bare komme, de kan. Nej, jeg crashede. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men da ham der, han kom over til vores base, så crashede både mig og Emils spil, og... Det eneste i spillet, og så, hvad hedder det... Så smadrede han vores seng, og... ja, fordi da vi så prøvede at join igen, så stod der, at vores seng var smadret. Så det var bare sådan, okay, how? Altså... Det var den dæmme, du den i, du den du. Præcis, Emil. Ham der, han er på vej over til vores diamant. Det må ikke ske. Ej, jeg troede, du skulle til at sige øj. Jeg fik et hjerteslag lidt for meget der. Et hjerteslag for meget? Det... Ja, det lyder ikke godt, men... Nej, det gør det godt nok ikke. Sådan der. Okay. Åh, det rører på over til vores nabosø. Emil, kan du lige købe mig en hakke eller sådan noget? Oj, vent, jeg er i fight.
Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Nej, jeg døde, Emil. Nå, nej, jeg skal ikke grine af det. Nej. Okay, whatever. Sådan der. Stærkt, Emil. Jeg køber mig en hakke, og så hopper jeg over og smadrer deres seng, okay? Sådan, Mester Mikkel. Hvad koster en hakke? 10 iron. Det har jeg lige, ja. Nu. Har du guld? Jeg har 2 styks. Okay, det er perfekt. Har du noget jern? Det har jeg i hvert fald. Jeg vil gerne lige have 6 styks, hvis du har det. Jeg har 3. Okay, det er bare lige så, jeg kan købe mig et stensværd, når jeg løber over. Sådan. Super. I'm on my way, guys. Åh nej, de putter... det herude, Mikkel. Nu putter de 3 rundt om os. De opdagede ikke engang, jeg var her. Sådan der. Jeg hugger deres seng. Sådan, Mikkel. Okay, tilbage, Mikkel. Ej, vi var de første, der huggede en seng i spillet. Sådan, Emil. Og vores seng, den er faktisk sådan ret beskyttet lige nu. Yes, det er den. Jeg har lige sådan, så vi kan opgradere vores ovn en gang. Okay, Emil, vi er back in the game, hva'? Ja, hold da hele kartoffelmel. Ved du hvad, skal vi prøve bare at løbe over og tage dem? Hva? Ja. Yeah. Altså, de skal jo bare elimineres, Emil, så det er jo... Det kan man jo sige. Og nu er Aqua Sing destroyed. Uvent, Emil, rødet kæmper mod blå nu. Derop. Prøv lige at se vores base, Mikkel. Wow. Det er flot, ikke også? Det er et flot syn, Emil. Ja, det er virkelig. Ej, der faldt blå ned. Der faldt blå ned. Okay, løb over. Der er en tilbage. Jamen, han faldt ned nu. Emil, nu har vi også blå space. Tager du alt fra deres ovn? Ja. Stærkt, Emil. Okay. Fedt nok. Vi har en noget af en konkurrent derovre ved siden af skul der, fordi prøv at se deres base. Jeg kan mærke, vi vinder. Ej, Emil, det skal du ikke sige. Man, fordi vi er grøn. Ja, og du kan godt lide grøn, hva'? Ja. Ja. Grøn overalt. Jeg hopper lige ind på midten efter emeraller, og kan du så bygge en mur rundt om vores base, så folk ikke nødvendigvis kan sådan bygge det op kan eller sådan noget. Det kan du ikke tro, jeg gør du. Fedt, Emil. Ja, det ved jeg godt, Mikkel. Sådan der. Jeg har en emerald. Og 2 emeralder. Og så tager jeg lige den tredje her. Præcis, Emil. Nej, der var 2 der. Sindssygt nok. Hvad er der så herover? Er der også 2 der? Der var 1. Okay. Jeg mangler 1 til emerald, Emil. Så kan jeg købe diamantarmor. Er det ikke bare det første, vi gør egentlig? Jo. Mikkel, jeg faldt ned. Han hugger nu. Nej. Er der en derovre? Nej, han hoppede selv ned. Hvorfor hoppede de selv ned? Okay, sæt vand igen rundt om. Og så sig til, hvis de kommer igen. Nej, det var en rød gut. Hvordan kom de derover? Det er faktisk et meget godt spørgsmål, mester. Ja. Okay, nu har jeg 6 emeralder, ikke? Og 5 diamanter. Ja, jeg burde løbe tilbage nu, burde jeg ikke? Jo. Det gør jeg også. Sådan der. Okay. Jamen altså, indtil videre, så ser det ret godt ud. Og Grå og Pink mangler begge 2 deres senge. Og de har 1 spiller på hver deres hold. Så. Hey, Emil, sæt vandet rundt om. Jo, jeg skulle lige have vandet først. Okay. Jeg opgraderer vores ovn endnu en gang, og så vores armor. Sådan der. Jeg har altså lige... Nu kommer røde guttermand igen, Mikkel. Kommer der en røde guttermand? Ja, han kommer nu. Okay. Jeg står her og holder vagt, Emil. Han sendte en TNT, Emil. Emil, der er hul ind til sengen. Skynd dig at gøre noget, Emil. Og
vi har brug for vand igen. Jeg har lagt så der, jeg har lagt guld i kisten. Bare lige sådan, så du ved det. Ja. Okay, rød kommer der, Emil. Rød kommer fra blå space hver gang. Sådan der. Vi er 4 teams tilbage, Emil. Jeg kom til at sætte vandet sådan lidt mærkeligt. Ja, okay, fordi der, nu kan der faktisk blive eksploderet. Okay, vent, jeg hopper lige ud til blå base og... Nej, det gør jeg ikke, kan jeg se. Så der, nu... han er der. Okay, Emil, kan du løbe herud og så tage de her diamanter og så opgradere vores svær en gang? Ja. De er der. Så har jeg lige et opgraderet svær, som jeg lige kan slå ham ihjel med. Emil, løb okay. tilbage og opgrader vores svær. Yep, det gør jeg med det samme, Emil. Stærkt, Emil. Så har jeg noget opgraderet diamantarmor og et opgraderet svær. Så kan han godt komme an. Ja. Ej, Emil, hvor stærkt. Han faldt ned. Sådan der. Hvor vigtigt. Okay, skal jeg prøve at se, om jeg kan hoppe over til deres... Yeah. Ja. Jeg har lagt alt, hvad jeg har værdifulde ting i min enderkist. Sådan. Nu prøver jeg lige at hoppe over og se, om om jeg kan hugge deres seng. Sådan der. Ej, det er det, Emil. Han er på vej over til vores base. Hæ? Nå, det var da nemt. Sådan der, der faldt han ned. Stærkt. Hvor er det vildt. Emil, husk at holde øje med, om der kommer nogen over, okay? Ja. Yeah. Jeg hopper lige ind på midten, og så tager jeg diamanter, og jeg tager emeralder, og så hopper jeg tilbage igen. Åh, jeg fik 4 diamanter der. Hey, den sidste rød er inde på midten. Jeg tager ham lige. Det er jo bare genialt, det her, Mikkel. Åh, jeg fik 4 emeralder ud af ham. Okay, Emil, du kan lige om lidt få diamantarmor. Det kan du nu. Lækkert. Og så kan vi opgradere endnu en gang vores ovn og alt sådan noget. Okay, Emil, det går faktisk ret godt for vores spil her nu. Jeg har 8 diamanter. Kan du lige kaste nogle blocks, så jeg kan komme af? Vent lige. Hvis du lige bakker lidt. Bakker. Bakker. Stærkt, Emil. Nu har vi 9 diamanter. Sådan der. Nå, jeg har da også lidt i min enderkist. Ved du hvad, det glemte jeg lige. I min enderkist, der havde jeg... nu har vi 10 diamanter og 8 emeralder. Jeg opgraderer vores ovn der. Okay. Sådan der. Vil du lige have diamant? Jamen, Mikkel. Ja, der blev sat i vand. Der blev sat en TNT. Jamen, i vand. Åh. Huh. Så det gjorde ikke så meget. Den gjorde ingen skade. Nå, men jeg nakker ham lige hurtigt. Stærkt, Emil. Og så tag lige... Ud over kanten med dig, kammerat. Så tag de... Så er det, Emil. Og så tag de emeraller og diamanter med, om du kan, okay? Ja. Sådan, Emil. Jeg kan lige købe mig en bue og nogle pile. Og så lige et opgraderet jernsvær. Sådan der. Stærkt. Ja, Emil. Ja. Hvad? Åh, sådan, Emil. Hey, vil du ikke lige have diamanter, mor? Jo. Vores ovn er fully upgraded nu. Okay, jeg står for at beskytte vores base med burpil, okay? Yes. Har jeg diamantarmor nu? Hov. Sådan der.
Okay, det er godt nok fedt der. Hov, hvad var det jeg skulle købe? Jeg skulle købe de der ildkugler der. Jeg skulle købe ildkugler. Jeg går bare ind og går lidt amok, du ved. Det ved jeg godt, du gør, Emil. Jaske, ved du hvad? Og så tag alle de emeralder, du kan. Gå rundt til alle emeraldposter, okay? Can you do that? Ja. Yeah. Fantastisk. Også, der er to diamantposter, vi har adgang til. Ja. Yeah. Ja, det må du også gerne. Hvad så? Der er bare en guttermand herovre. Sig til, hvis du har brug for assistance, fordi så løber jeg bare ind og hjælper. Og går lidt amok. Okay, ham her Mikkel, han er ikke sjov, jeg døde. Ham her, han er ikke sjov. Okay, sådan der. Okay. Køb dig et jernsvær, Emil, med de der... Ja, det gør jeg også. Stærkt. Nej, det var tæt på. Hvad var tæt på? At jeg ramte hvid. Åh, har du en bue? Det har jeg da. Ej, han faldt der. Han faldt med. Nå, hvor sødt. Okay, ja. Så det er kun... Der er faktisk ikke så mange tilbage. Der er tre hold tilbage. Gul bliver nok vores værste enemies, men det bliver sådan noget med, at vi tager dem med Ender Pearls eller sådan noget, ikke? Wow, hvad sker der for... Hvad? Det er bare hvid base. Er den stor? Ja, det ligner sådan en borg. Det gør gul også. Er du i kamp? Ja, og sådan der. Okay, hvor mange emeralder og sådan noget har du? Hvad, Emil? To emeralder. To emeraller. Og fire diamanter. Og var du over ved den der diamantpost deromme? Jeg ved slet ikke, hvorhen jeg er. Jeg er over ved hvid space. Okay, jeg hopper lige hurtigt over til de her diamanter. Og jeg fik fire diamanter der. Hey, sådan. Sådan, Emil. Jeg mistede et hjerte. Et hjerte. Okay, jeg står lige herinde ved emerallerne stadigvæk. Jeg går lige over til pink space og tager alle deres i deres ovne. Sådan, Emil. Jeg kan lige opgradere vores armor endnu en gang. Sådan der. Og jeg kan da bare lige smide det i endertesten. Ja, lige præcis. Det er så smart. Så skal du slet ikke bekymre dig om at dø undervejs. Også hvis du har emeraller og sådan noget, smid det der i. Ja. Så der. Okay. Nu opgraderer jeg lige vores armor. Sådan der. Nu har vi vist protection. Ja, vi har protection 2. Oj, sådan er vi. Sådan. Bare bliv ved på den måde. Ja, ja, ja. Du bliver bare... Kunne det se gul space? Jeg har set den, det er sindssygt. De bygger hele tiden de der tårne der. Wow. Okay, hvor meget har du, Emil? Jeg er sådan okay. Har du sådan okay? Sådan. Jeg kan opgradere vores armor til protection 3 nu. Okay, jeg tror faktisk... Hey, der er du, Emil. Halløj. Vi har lige med den sammen. Jeg tror faktisk, at vi kan opgradere vores armor næsten fuldt. Havde du ikke også nogle diamanter? Jo, jeg har nogle stykker. Okay. Jeg har faktisk mange. Stærkt. I din anden kiste, ikke? Jo, også på mig. Okay, bare læg alt i kisten her. Prøv at se, hvor mange emeraller vi så har. Ja. Vi har 18... Okay, nu skal vi se. Vi mangler 6 diamanter, så er vi fuldt upgraded. Okay. Okay, nice. Sådan. Lad os lige se. Ved du hvad, skal vi ikke bare lige købe os et diamant, hvad var? Jo, det tænker jeg. Sådan der. Hvad så, Emil? Det er bare gul løg, de har slet ikke kontakt til midten, så vi skal lige have nogle blocks, og så kan jeg fortælle dig, hvad der sker. Vil du gå over og smadre dem, eller hvad? Nej, jeg vil bare over at dræbe dem. Jeg smadrer lige deres base med ildkugler. Okay, tak. Okay, så de har endstone indenunder. Okay.
nu er de i gang med at bygge det op igen. Sådan der, okay. Jamen så ved vi det, det er jo altid godt at vide, ikke også Emil? Det er det jo nemlig. Nå, men jeg får da i hvert fald lige, mens de får bygget op, så får jeg lige bygget en bro over til deres base. Okay, stærkt. Hey, skal jeg så ikke bare lige blive ved med at skyde ildkugler over for dem? Åh, jo. Okay, det gjorde jeg der igen. Bum. Og så igen nu. Bum. Og jeg kan da bare lige sige bum, så jeg bygger over til deres base. Har du det nu? Okay, vent, ikke angribe dem endnu, Emil. Eller hvad? Jeg har købt ildkugler igen. Så der, Emil, jeg er i gang med at angribe dem. Okay, far løb til angreb nu, Emil, hvis du kan. Er du der? Ej, jeg kan se, du er i gang. De kommer, Mikkel. Jeg kan slet ikke se dem. Det var én død. Og skal jeg hjælpe eller hvad, eller? Nej, det behøver du ikke. Okay. Lad os lige se. Der var fire af mig, eller diamanter der. Hvad så, Emil? Hvad så? Stop bare at tage deres diamanter, du. Nå. Nu har jeg nok til at opgradere vores armor til protection eBay. Du havde diamantarmor i gang, Emil. Er du i kamp? Ja, en lille smule. Jeg kan bare høre, du klikker. Så der. Jeg skynder mig lige at opgradere vores armor, sådan så du får protection eBay. Sådan der. Jeg ved nej. Åh, oh, dang it. Nå, kom tilbage og få et diamantsvær, okay? Nej, jeg dræbte også ham. Nå, nu er de back to zero med alt deres loot. Stærkt. Køb et diamantsvær, Emil, med det der emerald der. Ja, vi har 24 emeralder, så det kan jeg vel godt. Ja, lige præcis. Sådan der. Nå, så må jeg se, om jeg kan komme ind på midten og lige få... Jeg køber lige... Jeg køber også en drage i deathmatch. Sådan der. Og sådan. Fordi jeg har lidt på fornemmelsen af, at det går derud i deathmatch. Tror du ikke også det? Åh, det har jeg også lidt på fornemmelsen. Men ved du hvad, Mikkel? Vi er rigtig gode i deathmatch. Det plejer at gå godt i hvert fald. Så... Ja. Hey, vi skal da købe bridge eggs for alle de emeralder, vi har næsten. Ja, god idé. Se, nu har ham der kun et stensvær. Okay, Emil, jeg har købt bridge eggs. Har du brug for sådan en? Nej tak. Okay. Ej, hvor er det søde, Mikkel. Er det cute? Ja, nu satte han en TNT der på broen, jeg havde bygget tidligere. Ja, okay. Jeg bygger den bare igen så. Skal jeg ikke lige hoppe over til hvid, og så lige smide sådan en ildkugle afsted mod dem, sådan så de også ved, at de stadig er en game? Ej, det er hvid og gul, de kæmper. Gør de? Åh, stærkt. Hvad, du møder en der? Ja, det ved jeg. Jeg skød ham, Emil. What? Ah, han død. Emil, jeg redde dit liv. Fik du nogle ting? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad jeg gjorde. Står der i chatten? Nej, der stod bare, han døde. Han burnt to death. Oh. Emil, han er på vej over til dig. Der er bag dig. Og tak. Tak, hvid. Clean up og clean up. Så der, jeg tager ham her. Sådan der. Og så er der en gutter, man derovre, yes. Jeg tager gul herinde på midten. Sådan, mester. Hvis du ved, du har ham, så tager du ham bare. Okay, det havde du. Ja. Så der. Jeg døde. Død? Nå, det gør ikke så meget. Hvad sker der for, at vi bare owner det spil her totalt? Jeg altså? Ved noget sjovt, Mikkel. Ja? Lige der var ved at blive skubbet ud over, så nåede jeg at droppe alle de der ting ud over kanten, så han ikke får noget, når han dropper. Ej, hvor konge. Okay, hvad har jeg her? Ved du hvad, vi køber lige en trap og sådan noget. Kan vi ikke gøre det? Åh, jo, ja. Det koster en diamant. Blindness, slowness... Bum, så er den købt. Så er det nemlig et rigtig godt sted at være under deathmatch.
Præcis. Eller... Vi køber lige nogle Ender Pearls til os, hvis det nu er, vi bliver skubbet over kanten eller sådan noget. Ja. Hvor er du henne? Det er bare de gule, de angriber de hvide. Okay. Jeg synes, vi har en rimelig kedelig base i forhold til dem, ikke? Ja, men Emil, ved du hvad? Det er fordi, at de fokuserer på at bruge hele deres spil på deres base, du ved. Og hvor at vi jo bare ja, er offensive, ikke også, Emil? Sådan der. Jeg skød lige en ildkugle afsted mod gul. Jeg har 8 ildkugler. Åh, det bliver godt det her. Lad mig lige se en gang. Hvor er du henne lige nu? Nå, du er mod en gul, ikke? Ej, han faldt ned. Han faldt ned. Yes. Stærkt, Emil. Har du brug for assistance eller sådan noget? Nej, det har jeg faktisk ikke, mester. Og er det ikke lidt for offensivt at gå rundt med 16 emeralder herinde på midten? Og 10 diamanter for mit vedkommende. Og så hop lige tilbage, Emil. Okay. Eller kan du give mig... Men kommer igen der, Emil. Og jeg kommer lige med over. Tak. Jeg hjælper dig. Du skal godt nok ikke, Ah. Tak, Mikkel. Det var slet. Men pas på hvid, Mikkel. Ja, jeg er på vej over til vores base igen, og lige lægge alle vores ting. Emil, det er noget af et spil, det her. Et actionfyldt spil, det må jeg godt nok sige. I skubbede hinanden ud over. Ja. Yeah. Jamen, så er vi begge to tilbage ved basen. Ja, det er jo altid godt, kan man sige. Jeg har 19 diamanter og 19 emeralder på mig. Sådan der. Emil, her. Jeg har Ender Pearls til dig. Her. Der, og så tag dem her. Så der. Okay. Sådan og den og dog. Hvad kan vi opgradere for 19 diamanter? Hvad skete der, Emil? Det var ham der. Åh, Emil, du vil. Han satte TNT, pas på. Ja, nu brugte jeg jo så min ender pearl, men det er jo fordi, ellers... Ja, Emil, vi er rige, okay? Okay. No problems at all. Og det er da altid godt, hva'? Ja, ja. Emil, vi har altså 22 emeralder, så jeg køber dig bare lige... Sådan der, nu har du... Jeg har lige købt 4 ender pearls. Sådan, mester. Hvad kan vi opgradere for... Jeg køber brugte, brugte du alle emeralder? Nej, vi har stadig 10 emeralder. Åh, sådan, mester. Vi har 2 stacks guld. Og vi har 23 diamanter. Ja. Hov, jeg burde egentlig lige købe flere pile, når nu jeg kigger. Ej, Mille, hvor meget jern har vi, fordi så ødelægger vi deres gulds base helt vildt. Jamen, vi har mange stacks. Skal jeg lige købe ildkugler for stort set det hele? Jeg har 14 ildkugler, Emil. Okay, nice. Så bare smid den en masse forskellige steder på gul space. Ja, okay. Er du så klar? Dør du? Ja, ret meget. Okay, det, ved du hvad? Tre personer i streg. Tre personer? Det var da nemt. Ja. Okay, er du... Hvad, vi skal jo være klar med... Hey, måske. De har jo ikke vand på deres base, så vi kan springe i luften med TNT. Okay, vent, Emil. Det har vi aldrig gjort før. Vi har aldrig nogensinde... Jo, de har faktisk vand i deres base. Nå. Kan man sætte en stopper for vand og sætte en TNT, måske? Så altså, vil jeg hellere vente de 4 minutter der. Åh ja, ja, det er rigtigt. Ved du hvad, vi kører deathmatch-strategien, Emil. Det bliver vi nødt til, kan jeg se. Ja, 16 diamanter på mig. 16? Ja. Hvor mange emeralder? 5. Ja, det var også godt. Okay, hvad kan vi ellers købe for emeraller? Jeg prøver lige at kigge. Vi kan købe... hvad kan vi købe? Min største frygt er bare de der invisible potions der. De er godt nok giftige. Ja. Skal vi ikke købe jump? Nå, på øen? Nå, nej. Det er bare, jeg ved ikke om jump er bedre i fight. Ej, det er vi ikke vant til at bruge. Det er vi faktisk ikke vant til at bruge. Nej. Sådan der. Okay.
Jeg smadrer lige sådan, så de ikke kan komme ind på midten, så det er vel fint. Okay, jeg har nogle bridge eggs. Hvad laver du, Emil? Ah, jeg er død. Døde du? Ja. Emil? Jeg har lavet en vej over til dem fra vores base. Nå, hvor fint. Ja, ikke? Men det kan også være giftigt, jo. Det ved jeg godt, det kan. Nej, de har slet ikke opdaget det. Hvad? Jo, de har opdaget mig. Åh, okay. Pas på. Hov, ej, jeg kom til at bruge en enderpearl. Det var ikke meningen. Sådan der, Emil. Er du klar på kamp? Yes, sir. Se, de har da ikke noget vand, Emil. Oh. Okay, vent lige der. Jeg sætter en TNT. Jeg løber tilbage og køber TNT, okay? Ikke angribe dem. Ikke angribe dem. Jamen, det var nu dem, der angreb mig, så det kan jeg ikke gøre for. Det kan jeg ikke gøre for. Så der, jeg har købt 2 TNT. Er du stadig i live, Emil? Ja. Og I er stærkt. Jeg løber over. Kan vi sætte TNT, tror du? Bye, Emil. Ja, det kan vi godt. Hey, han er der nu. Så, kammerat, dog. Sådan der, okay. Jeg hopper ned og sætter. Bare sæt den i. Ja, ja. Der, og så sætter jeg en herom. Okay, jeg dør så godt nok nu, Emil. Jeg hugger deres base. Okay, kan du hjælpe mig? Så der, jeg fik ham. Ja, yeah. Yeah, Emil! Okay, nu skal vi skynde os op. Jeg enderpøller bare tilbage til vores base. De havde en invisible potion i deres kiste, Mikkel. Det var godt vildt noget at... Jeg er tilbage på vores. Okay, Emil. Woo! Det synes jeg var modgjort også, når nu at sengene de forsvinder om halvandet minut. Men action for videoen, ikke også? Ja, nu kan man jo sige, nu er det kun os mod et hold. Præcis. Så... Okay. Like på videoen for den der. Den er jeg stolt af. Den er jeg faktisk også ret stolt af. De der bridge eggs der, de hjalp faktisk ret meget. Dem burde vi købe flere af. Og se alt det, vi fik i kisten der. Wow. Jeg køber lidt diamantsværd hurtigt. Og en bue. Ja, godt med buen. Okay, har du stadig dine enderpearls? Nej, her, Emil. Nej, det har jeg ikke. Okay, jeg har 2 enderpearls. Det... Vil du have en? Jo, tak. Eller du kan selv købe nogen. Kan du ikke lige gøre det? Jo. Sæt lige hurtigt her. Creates a regeneration field around your base. Ej, det behøves vi ikke lige nu. Sådan der, 2 enderpearls har jeg. Okay, vi skal købe en masse pile og en masse golden apples. Jeg har 6 golden apples. Hvor meget har du? 0. Okay. Jeg køber. Til mig selv. Ja, selvfølgelig. Sådan der, nu er vi stacked til... Og så har jeg har ildkugler til dig, Emil. Her, 7 ildkugler. Nå, jeg havde check i forvejen. Ah, okay. Vi skal skynde os ind på midten. Kom. Midten? Ja. Nå, der er ikke noget. Okay. Let's go. Okay, det her, det bliver... Nå ja, måtte jeg få nogle af de der ildkugler så? Ja. Der, Emil, han er lige her der. Hvorfor hopper han der? Ej! Nej, det skete ikke. Nej, vi vandt. Bare. Det skete ikke. Ej, are you kidding? Det skriver han også selv. Ej, han glemte at holde øje med, at sengene de forsvandt. Og så troede han lige, at han var smart. Og... Ej. Vi vandt. Sådan, mester. Det er noget af det sjoveste spil, jeg nogensinde har spillet det her. Og vi håber også, at I, der så med, synes, at det var sjovt. Ikke også, Emil? Ja, lige præcis. I hvert fald så husk at smide like på den her video. Og ja, subscribe til vores kanal. Bliv en del af Trier-familien. Subscribe også til vores 2 andre kanaler. Til Emils kanal og til min kanal. Og se de videoer. Og ja. Tjek vores hjemmeside ud af triergaming.dk for Trier ting, man kan købe. Ja, lige præcis. Så ja. Og så ses vi i vores næste video. Husk at være god med den, der skal være plads til alle. Vi ses!